32 del, som en 5-slagsvivel. Der har vi en 5-slagsvivel. 4 32 del og 1 8-dels slag. Det ender i. Så hvis jeg siger så højre, højre, venstre, højre. Det kan man notere sammen med. Man kan også lave 8-dels slaget først, og så siger de 4 32 del bagefter. Højre, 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 venstre, højre. Den placerer sig bare sammen ud. Der er lavet en masse af de der 5-slagsvivler. En lille øvelse. Den siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Den består først af den her gruppe. Højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre. Og så det samme, bare modsat side. Venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Slag. Højre, venstre. Det kan man så putte på i 4 fjerdedel. 4. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3. 4. 1, 2. Og så kommer der noget nyt der. Der kommer en gruppe af 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så højre, venstre, højre, venstre. Også i en 16. del, så vi har så, nu tager vi lige det hele, helt forfra, så siger vi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.